Hej, i dag der skal vi ned i Grusgraven. Den er lige helt deroppe. Ja, så det har vi bare lyst til at filme. Mit navn det er Kaver.dk fra YouTube. Jeg gider ikke at sige mit rigtige navn. Eller jo, det gør jeg bare. Kasper. Og i dag har vi Jackson med, så kom. Vi skulle have været dernede i hvad? Vi løber bare lige så. Ja. Snart er vi dernede. Kan jeg lige se den her. Så vi skal finde noget træ, og så skal vi lave nogle pusterør. Ikke også? Ja. Hvis de der træer er der stadigvæk, så gør vi det. Og hvis de ikke er der, så er det der her. Og vi skal selvfølgelig også ud og se en masse af noget grønt. Ja, og senere i dag, der laver vi også en video, hvor vi skyder med luftgevær. Så ja. Det kan også godt være, at det ikke kommer til at ske. Ja, måske. Jeg ved det ikke. Måske også mere at lave bål og sådan noget. Det laver vi også, så ja. Jeg skal nok også lige kigge noget til den, ikke? Okay. Den der fugl er okay. Jeg tror ikke helt, I kan se den, men der er sådan en fugl derovre, så det er bare forever lonely. Men ja, vi går lige herover. Husk at se min startervideo, den hedder, jeg har ikke kaldt den noget. Det er, hvad hedder den, hvor jeg smadrer en livpistol. Ja. Jeg kommer måske også snart til at spille på PlayStation, hvor I kan se det. Jeg kommer enten til at spille GTA, Call of Duty eller noget andet. Snipe. Hvad? Jeg sagde bare snipe. Snipe. Vil du ikke have snipe af? Det tror jeg, nej. Pyha. Det er tæt på. Men jeg træder sgu ikke en røv. Ja, det er der stadigvæk. Ja. Det er sgu godt. Fordi hvis det ikke var der, så var vi sgu lidt skideren. Ja. Sidste gang vi prøvede at lave nogle og ikke en skid, der gad at købe dem. Nej. Ja, jeg tror også, det var en lidt dårlig idé. Jeg prøver at se dem. Ja. Pusterør. Hvad fanden gider jeg have pusterør? Andet end også. Det er faktisk rart. Det er faktisk godt at have pusterør. Man kan bare lige skyde folk ned. Ja. Med sådan nogle små papirskuler. Kan man også bare ikke lige med et papirstykke. Okay. Sejt! Prøv at se. Det er faktisk den eneste, jeg har set nede i Grusgraven. Prøv at se. Ja, den kan vi lige plukke. Okay, kom. Må jeg få den? Hold her. Nej, jeg spiser dem. Okay, for satan. De er giftige. Jeg har ikke lugten. Okay, her. Her er det så. Jeg har den stået i munden. Nej, det har jeg faktisk ikke. Så er det sgu bare med at fælde. Så. Vi laver en bunke her. Ikke også? Ja. Så ja. Jeg gider ikke at klippe i det, fordi at nogen synes nok, det er spændende. Hvis der nu kommer en klovn eller sådan noget. Og det gør der sikkert ikke. Okay. Hvis I kigger med nu, så er det nok lidt skræmmende. Ja, okay. Vi er nemlig helt alene hernede. Det kan godt være lidt skræmmende. Nej, det er det faktisk ikke. Fedt. Her er det vist tykt. Du er bare god til at kigge mig. Der er også en anden overlever, hvad hedder han nu? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han er i hvert fald sygt god. Så er han muligt sindssygt. Ja, det er ikke. Ja. Ved jeg. Fuck.
Og fordi den der, den skulle vi også lige have. Perfekt. Så. Tror du, der er nogen, der ser din kanal nu? Det ved jeg. Det er lidt lige meget. Det er alt det, vi skal bruge. Så er det bare ned. Og husk lige at sige, at vi er i gang nu. Ja, vi er i gang nu. Fordi og filmer du? Så tager jeg kamera. Eller så tager jeg her. Kom, vi går. Fuck. Lort. Okay, det ser sgu lidt ud det her. Okay, kom. Jason, du kan ikke se det, fordi du ligger lige her. Hvad? Jeg tror godt, du kan se det. Nogen? Tror du, der er nogen, der kigger med? Nej, ikke lige nu. Vi har ikke lige det op endnu. Så, skal vi bare den her vej. Nogen af vores ting, vi har tabt. Ja. Skal vi tage dem med? Ej, jo, bare gør det. Ej, det er lige meget. Jo, det er. Kom en bold. Så er vi herude. Igen, og nu skal vi til at lave dem. Hjemme hos mig, så. Ja, hjemme hos han. Fuck. Og jeg kan lige se ham her. Han er skide sur. Ja. Okay, fuck. Okay, hvordan? Holder du ikke lige? Ej, ved du hvad? Jeg gør bare sådan. Jeg kommer nok også til at lave en slikvideo med Jason. Senere i dag. Ja, hvor vi æder noget slik og sådan noget. Fuck dig. Kast op. Ej, ikke kaste op. Okay, fint. Og så, vi har faktisk noget surt slik. Okay, min far, han skal til Polen, så vi kan spørge. Jeg har spurgt, om han kan få noget polsk slik med, så det kan vi nok æde. Så ja. Og det hedder ikke æde. Jo. Hedder det? Ja. Nej, Ja, det gør, at det hedder sgu at spise slik. Nej, ja, jeg kan det æde. Det er mig, der det er sgu også smart. Jeg er også et dyr, så. Ja, det er vi alle sammen, ikke? Det ved I også godt. Nej, jeg kriser. Se, der er en flyvende ged. Se! Se, kan I tage den? Kan I se den? Ej, nu gjorde den sig usynlig. Nå, den er lige lidt væk, så lad os bare kigge videre. Må jeg holde kameraet? Og husk endelig at smide et like. Ja, til sidst. Ja. Eller gør mig som følger. Ej, fuck. Jeg skal ikke stå og tigge om likes. Det er bare Nej, bare drop det. Ja, okay. Ja. I må godt, hvis I har lyst. Vi har brug for likes, så laver vi en træer. Nej, for det er en toer. Fuck, du er dum. Toer? Ja. Hvor vi bygger sådan nogle hus og sådan noget. Eller, hvad fanden? Hus? Hvad fanden? Hvad er der? Kig den ud. Nej, prøv at se. Hvad fanden? Hvad fanden er det? Prøv at lige hive den op. What the fuck? Lille skulle hunden skider. Der er en, der skriger. Bare hive den op. Hvor du kan. Au, fuck. Der satan. Bare kaste den af helvede til. Nej, jeg tager den sgu med. Nej. Jo. Det er også derovre. Lad os bare tage med derovre. Nej, bare kaste den. Nej. Nej. Bare kaste den. Jeg skal prøve at lave gnister med. Det kan det ikke. Ses! Rip. Nå. God idé. Filmer du? Værsgo. Det er fordi, at... What fuck? Hvis det laver, så... Man skulle bare lige se her. Okay. Ja. Vi skal have en... limao med. Vi laver faktisk... tror, vi kommer til at lave... Og vi laver en senere i dag, hvor vi går op i grusgraven. Ja, og ikke bare tager 3
træne derfra, og så gå. Ja. Der Og det er Kasper, hvad er det nu, den hed, din kanal? Kæver.dk. Ja, det er det Kæver.dk 1. Nej, bare Kæver.dk. Okay, bare Kæver.dk. Ja. Og Jason, han har ikke en kanal, så det på ham. Nej, det har jeg vist ikke. Ellers Det er Kasper heller ikke, det er først min. Nej, det er sgu da ikke. Nu er det. Okay. Og vi skal lige skændes lidt. Nu er vi tilbage. Ja, okay. Vi skal lige skændes lidt mere. Og nu er vi tilbage. Ja. Lige til slut. Nej. Sådan der. Nu er vi færdige. Så skal vi bare om i haven. Ja. Du rører mig ikke. Vil I se mig slå ham? Er det sjovt? Nej. Så giv bare lige 6 like, mand. Det kan man ikke. Nå, så 1. Det er fint. Så fanden, den bliver hvid. Har du slukket? Nej, okay. Så, Jackson, går du ind og henter 2 knive. Så, ja, okay. Jeg tror faktisk lige, vi gør det herovre. Ja, okay. Kan I se nu? Ja, det kan jeg sagtens. Han er lige alle grenene, så... Så. Det første, I gør, hvis I skal lave et pustrør, og I knækker bare lige her. Så. Og det skal være sådan nogle her gren andet, hvis det er bambus eller sådan noget. Og så... Hvis jeg lige... Ja, der. Så tager jeg sådan en her pind her. Sådan en bambuspind, eller hvad I nu kan finde. Propper den lige ind. Gennem. Og ja. I flækker den selvfølgelig bare igen. Og igen. Og igen. Så. Og det bliver så samlet her. Og så, ja. Så er der en, der laver det. Det her, det brænder vi sgu bare. Det lægger vi bare derovre. Det kan godt ses. Ligger bare lige knivene der. Vil du gå i gang med at prikke hul i det der pusterør? Prikke hul? Ja. Prik igennem jo. Kom der. Ja. Okay, kom. Så er det en kniv. Sådan hul i den? Ja, ikke sådan. Med den der pind der. Så. Det I gør med knive. Det er det. I hugger dem bare af, de her grene. Kasper? Bare sådan en helvede stille. Over i brandkassen. Du ved, hvor den er. Brandkassen. Ja. Så. YouTube, det var lige en lille fejl. Ja, så det skal I ikke gøre. Så gør man det lige her. Det var bare lige, han testede, hvad man ikke skulle gøre. Ikke også? Så. Her kommer der et lille pustrør. Det kan godt være, at der er nogle af jer, der køber det. Og hvis I gør det, vi laver, så er det laver ikke pustrør til folk. Men hvis vi gjorde, og hvis I havde kommet den anden gang. Ja, jeg kan godt lave nogle af mine videoer sammen med nogle andre folk, hvis jeg ikke gider at se på Jason. Men hvis I gerne gider at se på Jason, så ja. Så siger jeg lige tak. Ja, så finder vi lige en anden dag, vi kan være sammen. Fuck! Det står fast! Fuck! Jeg tror, Jason er 7, og jeg er 9. Du er ikke en skid 9, du er 8, din røv. Nej, jeg er 9. Nå, du er. Jeg havde den 20. februar.
Du er ikke lige. Jo, prøv at spørge min far. Er du virkelig lige? Ja, jeg er seriøst lige. Har du... Ja, for helvede, du også kunne lide. Her lægger vi de pudre, der er gode og pølsede. Gode. Der. Det er et, der er rent. Det duer ikke. Eller? Det duer ikke. Bare kast det i helvede. Det er flækket midt i. Nej, jeg ved, hvad du gør. Hvad? Vi lader være med at tage de her riller her. Prøv at se her. Og så hugger vi resten. Tak. Hvis I godt kan lide den her video, så smadrer like-knappen. Så. Her er der... Nej. Og I smider selvfølgelig et like. Det gør alle det, ikke? Gør I ikke? Jo, det tror jeg. I må også godt kommentere på videoen og synes du. I må selv gøre, hvad det... I må selv bestemme, hvad I laver en dårlig en. Altså, så jeg skal noget andet. Eller sådan noget. Nogle af tingene kan jeg, nogle af tingene kan jeg ikke. For eksempel, hvis det er sådan noget mega fucked up noget. Og bare hoppe ud over en bro. Det gider jeg ikke. Eller som de andre YouTubere, de hopper ud over broer. Kan jeg overhovedet se os? Ja, det kan de godt. Det tror jeg også, det kan. Hvis I kan se os, hvis I ikke kan se os, så skriv lige en kommentar eller noget, hvor vi skal ændre det om og lige spille lidt mere. Så lige om I kan se os. Ja, okay. Lidt kan se. Så tror jeg også godt, I kunne se mig før. Du er det her? Nej, det gør nok ikke. Nej, det gør det ikke. Du skal bare hugge den her, prøv at se her. Jeg har ikke nogen gren. Så find dog en, der er flere tusind. Okay, det er forkert. Det er åndssvagt. Så har jeg lige lavet 2. Og du sagde, det var for åndssvagt. Kan du noget saven til for? Saven. Det er sådan, man vender ikke ryggen til folk. Nej. Det klarer YouTuber. Klarer YouTube. Ved jeg. Hvad? Klarer YouTube. Man kan sgu også bare vende sig om. Okay, ved du? Kom bare. Sådan her! Så. Og der er et pusterør, der er færdigt. Hvorfor fanden gider den her sav nu ikke ud? Så. Der var engang en julemand. Yeah, yo. Dog lort der. Og pisse her. Nej. Der var engang en julemand. Yeah, yo. Hvad laver du? Noget. Man skal jo ikke gøre det med en sav. Jeg er ligeglad. Hvor er du dum? Så får vi sgu da ikke nogen puster. Ja, jeg tror vi laver, hvor mange mere? Jeg laver et mere, hvor mange laver du mere? 3. Okay, 3 mere. Vi gider ikke at teste den, fordi at det tager for lang tid. Videoen er allerede blevet lang, og så ja. Men bagefter
det her, der tror jeg, vi laver bål. Det kan også godt være, at I ser med dem. Ja. Det håber jeg faktisk, gør. Den bliver lagt ud på samme dag, og ja. Tror jeg. Måske om en time. Og Ja. jeg til at... Satans også. Hvis der er nogen voksne, der ser med, ikke også? Ja. Smid det så et like. Så bare smid et like. Og hvis det ikke gør det, så, ja. Så kommer der en lille dræberbil. Så kommer der. Og flækker jer. Hvis der var en voksen, der så med det, Kasper. Ja. Der kommer en lille dræberbil. Og det her, det ser... Jeg laver nok også nogle hjemme hos min mor. Og det er der en grund til. Og hvis I spørger hvorfor, hvad den grund er, så er det bare fordi, jeg kan lide at lave YouTube. På grund af jer. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der ser med, men ja. Jeg er også bare Sam og Tom og ja. Så jeg har jo heller ikke nogen venner. Det der var faktisk bare en, jeg har betalt for at komme. Så han lader som om, han er min ven. Sorry mig. Vi skal også lave en twister. Hvad? Vi skal også lave noget om Kasper. Ja, min morgenrutine eller sådan noget. Ja. En tanten har en fuld søster. Okay, det gør. Jeg gider ikke at teste den for jer. Vi putter bare sådan, laver lige sådan der. Okay, ja, den der, jeg tager den der sten der. Så gør man bare sådan her, på se. Jeg tror lige, det skal være en mindre en. Og der skal også være størrelse for stenen. Ja, de rører lidt. Ja. Men det var faktisk bare det for den her video. Vi ses. Husk at smadre like-knappen, hvis I kunne lide videoen. I må gerne ja, Spørg om flere. spille, hvad jeg skal lave og alt muligt. Så vi ses. Hvis I ikke kommer smadret like-knappen, så kommer den her myre og dræber jer. Vi ses!